11% af alle danske skolebørn bliver mobbet. %7 oplever at blive mobbet hver eneste uge hele skoleåret. Der bliver mobbet lige meget i skoler på landet som i skoler i byen. %41 har ofte lyst til at gribe ind over for mobning, men de gør det ikke. I gennemsnit bliver 2 børn i hver klasse mobbet. Mobning kan lede til angst, depression og i værste fald selvmord. Et kram eller et simpelt smil på læben kan være det, der gør, at folk føler sig velkommen i vores fællesskaber. I might only have one match, but I can make an explosion.